Tips og tricks i layout. Vi skal til at kigge på, hvordan man laver stiplede streger i layout. Vi har her et planbillede af et kæleparti, hvor der er en masse stiplede streger. Så i stedet for at sidde og tegne alle de her streger selv, så har jeg et trick til, hvordan man kan gøre det. Jeg starter med at markere det her billede, så vi får aktiveret vores viewport. Så går jeg over, og så kigger jeg her i SketchUp Model, og jeg kan se, at den står i raster. Den sætter jeg nu til vektor. Så forsvinder alle de stiplede streger, og hvis jeg lige zoomer ind, så har jeg fået sådan en skarp, lækker streg. Så kopierer jeg det her billede her, det vil sige, at jeg går ud på kanten, højreklikker og siger copy, går ud i ingenting, højreklikker og siger paste. Nu har den lagt et billede oven på det andet billede. Så hvis jeg lige prøver at trække det øverste billede her, så kan vi se, at jeg har to ens billeder. Jeg flytter den lige tilbage igen, lægger den oven på vores billede her. Sådan. Og så skal jeg have lagt det her billede i wireframe. Så jeg går over her i min styles, klikker på styles, så skal jeg finde den mappe, der hedder default styles. Den har vi her. Klikker på den. Så skal jeg over og finde wireframe. Den ligger her. Klikker her. Så har jeg nu fået et billede, hvor alle de stiplede streger og alle de synlige streger nu er blevet aktiveret og er blevet synlige, alle stregerne her. Nu skal jeg ind og eksplodere den her, så jeg går ud her, højreklikker på den, går ned, finder explode og eksploderer den. Nu har jeg så et billede, der er blevet eksploderet, hvor vi kan se, at den har sådan en prikket firkant rundt om, og alle stregerne er fuldt optrukket. Det er jeg jo ikke interesseret i. Så jeg går op her i mit shape style. Så kan jeg se, at jeg har en linje, der er fuldt optrukket. Klikker på den. Går ned. Vælger punkteret linje. Nu har jeg et billede, hvor alle stregerne nu er stiplet. Så hvis jeg klikker ud af den og zoomer ind her, så kan vi nu se, at jeg har det ene billede, som lå i vektor, som laver de synlige, skarpe streger her. Og jeg har et billede, der ligger ovenpå, som laver alle de punkterede linjer. Hvis jeg nu synes, at den her linje, stiplede linje, den ikke har den størrelse, jeg gerne vil have, så kan jeg gå herover i min shape style, så kan jeg se, at den hedder gange 1. Så nu skal jeg lige have aktiveret det. Så går jeg over her. Hvis jeg nu vil lave den mindre, så kunne jeg vælge den, der hedder 0,50. Så kan vi se, at den stiplede streg er blevet mindre. Og hvis jeg lige klikker ud af den, så kan vi se, at jeg har skarpe streger og en stiplet streg. Hvis jeg nu synes, den er blevet for lille, så klikker jeg på den igen, går over, og så siger jeg, at jeg vil godt have, at den skal hedde 0,75. Så bliver den lidt større, og jeg klikker ud af den igen. Og nu kan vi se, at jeg har et planbillede, hvor jeg har lækker, skarp, synlig streg og en stiplet eller punkteret linje. Så hvis vi lige scroller ud her, så har jeg nu her et planbillede med stiplede streger over det hele. Det var tips og tricks.